udbygger lufthavnen for at gøre din verden større. Vi investerer 20 milliarder i fremtidens lufthavn, så du får en lettere rejse ud i verden på ferie og forretning. Jamen, jeg kommer ind i hallen, og så går jeg direkte op til security. Og der er det selvfølgelig vigtigt for mig, at det fungerer, at jeg kan komme hurtigt igennem. Jeg har mine rutiner herude, jeg kan slappe af, og jeg kan begynde at fokusere på den opgave, jeg er på, når jeg rejser ud med erhvervsdelegationer. Vi udbygger til dobbelt størrelse med alt under ét tag. For eksempel en genvej fra metroen til den nye sikkerhedskontrol med dobbelt så meget plads. Vi tager jo altid herude 2 timer før. Så vi har god tid til at være herude. Så er man ligesom mindsetet på, at nu er det ferie. Ja. Vi udvider området efter sikkerhedskontrollen. Med 160.000 kvadratmeter og god plads til butikker, spisesteder, service og siddepladser. Altså, det er ret sjældent, at vi har råd og mellemlanding. Hurtigt få en feriedag mere ud af det, når det er, man flyver direkte. Vi udvider fra 78 til 124 gates til nye rejsemål. Og du får rullefortov til de gates, der ligger længst væk. Flere rejsende betyder mere bagage. Vi fordobler pladsen ved bagagebåndene, så du får en god afslutning på rejsen. I de kommende år vil du møde byggeaktivitet i lufthavnen. Vi beklager generne og lover, at det er værd at vente på. Vi glæder os til at byde dig velkommen. Følg med på cbh.dk.